han. Han fortjener det. Det gør han sikkert. Prøv at se ham med Bamse. Han hoppede bare på bed Bamse her. 4 gange. Og ja. Ja, prøv at fortælle dig. Og far han stod bare der, ja, fordi så stod mig kendt, nu provokerer han fandme selv, så må vi gerne slippe Bamse, ikke, sagde jeg så til ham. Så siger han, og Kenneth han stod sådan, rigtig sådan. Så siger far, han provokerer ikke, han er bange og sådan noget. Bange? Nej. Lad nu mig om at læse min hunds signaler, ikke? Mhm. Trods alt mig, der har været sammen med ham 24/7 sidste 14 dage. 3 uger på søndag. Jeg har haft den 3 uger. Din fod er i billedet, Silje. Sådan. Ej, lad nu være. Prøv at optage de små grimme køler. Grøf ham, Dino. Grøf ham. Grøf ham. Ja, grøf ham.